Her har vi en kobørst. Der giver vi dem mulighed for at udøve en naturlig del af hvad de vil gøre i naturen. Fordi at ude i naturen der vil de bruge træer og hinanden til at klø sig på. Og herinde der giver vi dem en kobørst for at de kan, ja, fordi vi ingen træer har herinde, så kan de klø sig på den for at få alt det hår af og sådan noget. Ja, de kommer ud 8 timer om dagen for at få opnået deres naturlige adfærd med at gå og græsse af og vinke sig med hinanden udenfor. Og så er det skide godt til klove og ben, så de får brugt med bentøj, så de ikke får klove og benproblemer. Jamen, her kan vi se, at her ligger de i noget halm ude på markerne af, og det giver vi dem som, ja, så de ude på naturen, der vil de ligge ude på græsset, og så her der giver vi dem halm for at så skal de ikke gå op i noget, altså en sengebås for eksempel, hvor de skal ligge deroppe. Så giver vi dem bare en fri plads der, hvor de kan ligge, hvor de vil. Her har vi suttespanden, så de kan få opnået deres naturlige sutteadfærd. Og de har jo egentlig rådighed til foder og vand 24 timer i døgnet. Og så er der narsutter, som nok godt kunne skiftes ud med suttespandens sutter. At alle kvierne de går på græs, eller småkalde er det så. Det får udøver deres bentøj og sådan noget, for at de får noget frisk luft af. Så ser der en vandkar her, så de får noget frisk vand. Det bliver vasket en gang hver 14 dage cirka, så de har noget frisk vand. Og så har vi en hytte her bagved, hvor de kan få læ, når det er, så de ikke får små i solen, så kan de gå derind. Her kan vi se, at de får lidt tilskudsfoder, vi giver dem. Vi kommer op en gang om dagen med Millersen. Og så det gør vi, fordi at, der nok ikke altid er nok græs til dem ude på marken. Fordi vi har lukket dem af på et areal, vi tænker, at det er det, de skal have. Så vi giver dem ikke mulighed til at kunne flytte til en anden sted, hvor de kan gå over og spise, hvor der er mere græs for eksempel. Så derfor giver vi dem noget mere her, for at være sikker på, at de får noget at spise. Her har vi så det, der ville have været en enkelt boks, som vi har forsøgt at gå i. Vi holder 2, fordi så får de deres sociale adfærd opfyldt. Deres naturlige sociale adfærd opfyldt. Hvor de så også har suttespanden og tager deres naturlige suttebehov. Narsutter, for hvis det er for at være helt sikker på, at de kan få deres naturlige suttebehov. Så har de rådighed til mad og drikke hele døgnet rundt. Jamen her kan vi se, at dyrene de kan ligge helt normalt, og der er god plads til dem. Og her kan vi også fodre dem med normalt kofoder, og de har også god plads til at ligge her, fordi at, det er en rimelig stor boks i forhold til det antal dyr, der er her. Lige her, der giver vi der kan vi se, at vi giver et frit liggeareal, hvor de kan ligge helt frit. Og vi giver dem ikke, eller hvis det er ubehageligt for dem, at det er for varmt for dem, så har vi møllen op og kører rundt for at give dem frisk luft hernede, så de kan køre ned. Men her har vi en duftscanningsboks til køer, der skal have en akutbehandling for klovene, hvis de går dårligt, så har vi mulighed for at give dem duftscanningsboks, så vi hurtigt kan træde til. Vi får også kloveskærene 2 gange om året, hvor de tager alle kvierne og alle goldkøerne og alle mælkkøerne, de kommer igennem. Så vi kan holde deres klove ved lige. Jamen, angående smittebeskyttelse, så kan vi sige, at vi skal holde et rent gangareal her. Fordi at vi skal have et rent miljø her, fordi at katten de har ikke så stort et immunforsvar for der skal ikke ret meget til, for at de bliver syge, når de er så unge. Ja. Her har vi en pool over. Vi lukker ned bag ved køerne, og det er hele holdet, der står heroppe, for at vi ikke skal gå og også personer skal gå i afgruppe hele tiden. For at undgå stress
at den er også god til, at de ikke får for mange trykskader, så der ikke er ukrainer, der ikke gider, at de går og slår med sådan ting, så har vi den her til at stå på bestemmelsen. Det er vigtigt med rene og pæne vandskåle og suttespande for at mindske sygdom og smitte. Det er vigtigt at vaske støvler mellem holdene, og når du går på foderbordet, så du ikke spreder smitte for at mindske smittetrykket inden for besætningen. Når dyrlægen eller inseminøren kommer, skal de skiftes tøj. Det er vigtigt med en god velfærd i mælkestalden.